Jeg glæder mig. Hvad glæder jeg mig? Jeg glæder mig til at se showet live. Nu har jeg set det på TV, og det ser fantastisk ud. Jeg glæder mig rigtig meget, og jeg håber, vi er i VIP-afdelingen oppe i nærheden af scenen, så vi ikke er parkeret bag os de handen, ikke? Så glæder jeg mig til at opleve den stemning, der kommer til at være, når Basim går på. Jeg tror, jeg bliver sindssygt. Jeg tror, jeg kommer til at fælde en tårer. Hvad synes du om Basims sang? Altså, bortset fra det åbenlyse, så synes jeg, det er udmærket. Og han synger pisse godt. Altså, på en eller anden måde, så binder han en flot sløjfe på, hvorfor at han i sin tid skulle deltage i X-Factor. Det er jeg selvfølgelig stolt af på den baggrund. Men du må have en skøn aften, så.